Hej, velkommen til. Mit navn er Rasmus Brohave. Velkommen til den her video på Arbejdernes Landsbanks unge YouTube-kanal. Jeg er blevet sat ud på en mission. Jeg skal nemlig ud og hjælpe unge mennesker, som måske har sådan lidt udfordringer i hverdagen. Fordi når man er ung, og man lige er flyttet hjemmefra osv., så er der sindssygt mange ting, man skal tage stilling til. Og derfor skal jeg simpelthen ud og prøve at se, om jeg kan hjælpe med at løse nogle af de problemer. Så velkommen til Rasmus Redder Dagen. Jeg står ude foran Nørre Campus i København, hvor der går en pige, der hedder Martine. Og hende skal jeg mødes med i dag, fordi hun har simpelthen tilkaldt mig, fordi hun skal have hjælp til et eller andet, som hun har en lille udfordring med sådan i hverdagen. Hey. Hyggeligt at møde dig. I lige måde. Det er simpelthen dig, der går her. Mm. Fedt. Og du har tilkaldt mig. Ja. Fordi du skal have hjælp til et eller andet. Ja. Jeg synes, det er virkelig svært at få inkorporeret motion i min hverdag, fordi jeg bare har virkelig travlt. Og når jeg sidder og studerer, så får jeg simpelthen ikke rørt mig nok, synes jeg. Jeg er nok den dårligste, du kan spørge om det, fordi jeg får overhovedet ikke dyrket noget motion selv. Men altså, så får jeg også hjælp i dag måske. Så kan vi hjælpe hinanden. Så kan vi hjælpe hinanden. Mm. Nå, nu har du lige fået fri, så lad os sige, at vi tager udgangspunkt i din sådan eftermiddag. Mm. Hvordan, nu skal du hjem fra skole. Hvad vil du så gøre? Jamen, der går faktisk en bus lige herop. Den plejer jeg egentlig at tage. Den går lige fra dør til dør. Okay. Ja. Er det sådan, at man godt kan gå i den? Ja, jo, man kan godt gå. Ja, okay. Jeg har nok bare gjort det. Ja, okay. Nej. Nå, men lad os, skal vi gå hjem så? Ja, det er på det? Jamen, det skal vi. Det er den første ting så. Martine, ved du, hvorfor vi lige har været inde at handle? Jeg tænker, du er sulten. Ja, det er jeg faktisk. Ja, det er jeg faktisk. Men det er ikke derfor. Vi har simpelthen været inde at handle, fordi at når man slæber på sådan nogle poser her, så gør det faktisk, at man forbrænder flere kalorier. Og det er faktisk bevist. Det er ikke bare et dårligt tip. Okay, så er det faktisk lige her, jeg bor. Så er det her, du bor? Mm. Sådan. Og hvor langt gik vi her, tror du? Hvad var det sådan noget? To kilometer? Ja, 2 kilometer måske. 2 kilometer. Mm. Man kan faktisk regne ud, hvor mange kalorier man forbrænder per kilometer, hvis man tager sin vægt. Og så ganger med 0,476. Er det rigtigt? Ja. Nå. Så jeg vejer hvad, 65? 60 kilometer kalorier. Okay. Ja. Det er da alligevel lidt. Plus lidt, fordi vi har plus, også. Ja, plus 10 ekstra. Også det her. Ja, ja. Ja, det skal I ikke snudes for. Nej, det skal de. Nej. Er du elevator eller trappefine? Jeg må nok sige, at jeg er lidt god til at tage elevatoren, hvis det er en mulighed. Ja, ja, det er også. Ja. Men faktisk så per etage, man tager, der forbrænder man 10 kalorier. Okay. Så hvad etage bor du på? Jeg bor faktisk på anden. Ja, så er det 20 kalorier, vi lige tager der. Plus moms. Så er vi kommet op i din lejlighed. Mm. Og må jeg lige få en rundtur? Ja, det kan jeg tro. Ja. Jamen det her, det er sådan stuen og køkkenet samlet. Køkkenet, samtale, køkkenet. Ja, selvfølgelig. Ja, det er hyggeligt. Så folk lige kan hjælpe til med at lave mad og ikke bare... Ja, ja. Ja. Så er der mit soveværelse her, hvor jeg laver mindst. Tør du hår om morgenen? Ja. Perfekt. Man kan jo lave squats, imens man tørrer hår. Hvor lang tid bruger du på det? At tørre hår, cirka? Måske sådan små 10 minutter? Eller? Små 10 minutter? Altså, der kan du nå at lave mange squats i hvert fald. Og det kan godt være, man ser dum ud, men til gengæld så står du også alene. Ja, det er rigtigt. Jeg ved ikke, om det er et dumt tip, men det kan man gøre. Man kan prøve. Skal vi prøve? Ja. Og når du så har gjort det i 10 minutter, så har du forbrændt 140 kalorier. 140 kalorier? Ja. Det er mange. Ja, det er faktisk ret mange. Altså, det er alligevel en del trappeetager, man lige skal op på, før man har forbrændt det. Gud, er det så mange? Ja, og så kan du gøre to ting på en gang, to fluer med et smæk. I køkkenet er der jo også nogle gange noget ventetid. Og drikker du kaffe om morgenen? Ja. Det tænker jeg nok. Prøv lige at sætte noget vand over. Okay. Mm. Fordi at imens man venter på vandet, det koger, så kan man jo lave sprællemænd. Og hvis man laver sprællemænd i et minut, så forbrænder man 10 kalorier. Ja, okay. Så nu har du sat det over. Nu har skal vi lige prøve at køre? Ja. Ja, jeg gider ikke mere. Og selvfølgelig, det virker lidt åndssvagt, det her med sprællemænd. Ja. Men man kan jo gøre alt muligt andet. Du kan sætte musik på, danse eller et eller andet, i stedet for bare at stå på sin telefon og kigge, for det tror jeg vil gøre. Jeg tror aldrig, jeg har tænkt over det sådan. Skål. Skål. Sig mig det, når det er kaffe. Ja, skål i kaffe. Ja, skål i kaffe. Nu hvor du har fået fri, hvor meget sådan overskud føler du har til sådan at tage op i fitness og sådan noget? Virkelig ikke særlig meget. Ej. Altså synes jeg generelt er helt bumpet, når jeg kommer hjem. Ja. Også, så nogle gange skal man direkte på arbejde, og så kommer man måske hjem lidt halv sent, og så er man bare, synes jeg bare, jeg er helt færdig. Bare det her med at lave noget fysisk, det kan også være at gøre rent. Cirka en times madlavning eller rengøring, der kan man cirka forbrænde 180 kalorier. Er det rigtigt? Ja. Også på at lave mad? Ja, ja. Hvis nu man griner i en halv time, så forbrænder du også mange kalorier. Er det rigtigt? Du forbrænder 100 kalorier på en halv time, hvis du bare sidder og griner. Okay.
Så jeg tænker, nu skal vi se Rasmus Bro her, fordi så griner man rigtig meget. Det var sgu lidt hårdt for mig at sige farvel, men hvad jeg troede. Ej, nu er vi lige gået ind til sengen, fordi at det sidste stop, det er selvfølgelig, at man skal sove. Og der er mange forskellige måder, man kan forbrænde kalorier på i en seng. Men en af dem, det er simpelthen at sove. Hver time du sover, der forbrænder du 60 kalorier cirka. Det er lige til overkommen. Ja, det er lige til overkommen. Og selvfølgelig så er det virkelig godt at dyrke noget motion en gang imellem. Men faktisk alle de ting, vi har gennemgået i dag, hvis vi griner en halv time og laver mad og gør rent i en time osv., så svarer det faktisk til, at man har løbet en tur på 33 minutter. Det har sat virkelig mange tanker i gang. Jeg synes, ja, det er super brugbart. Jeg ved ikke, om du kan bruge det med squats og sådan noget. Det skal prøves. Ja, det skal prøves. Du gør det 100% i morgen tid. Ja, det gør jeg. Og jer derude, I kan jo selvfølgelig også prøve at gøre det. Tusind tak for, at I så med. I hvert fald husk at tjekke nogle flere videoer her på Arbejdernes Landsbanks unge kanal. Og husk at hjælpe hinanden, hvis man har nogle udfordringer i hverdagen. Tak for, at I så med.